Hej, mit navn er Pau Friis. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg fremkalder min film herhjemme. Så skal vi til at fremkalde, og der skal vi bruge en kniv, en saks, en tromme til filmen. Den film, man gerne vil fremkalde, fremkalder dunken. Og en mørke pose, som vi fremkalder filmen indeni. Men det vil jeg ikke gøre. Jeg vil vise jer, hvordan I kan øve jer på at fremkalde og få sat filmen i. Det her er en film, som jeg ikke har taget nogle billeder på. Det er en øvefilm, jeg har, hvor at jeg kan bare køre den ud og spole den ind igen, når jeg er færdig med det. Jeg laver det her ovenpå, så I kan se, hvordan det foregår indvendigt, fordi at der er det helt mørkt, og der kan du ikke se noget som helst. Så den lille gode ting, det er, at når du er færdig med at skyde dine 36 eller 24 billeder på en film, og du ruller den tilbage, lige hør, at den slipper, at du ikke spoler filmen helt tilbage. Fordi så har den det her lille stykke her, hvor det spændende, det gode det kommer, det er, at det her stykke klipper man lige af. Og så er der sådan nogle fine små takker her, og de er simpelthen så hisseirriterende at få ind i spolen her. Det kan simpelthen sidde fast og alt muligt, så det jeg gør, inden jeg flækker filmen op, alt sammen ind i mørket. Det her, det gør jeg uden for mørket. Så klipper jeg lige sådan to fine hakker her. Sådan. Og så kører jeg bare filmen lige stille ud. Jeg kører den ikke helt ud. Jeg lader den hele tiden være her. Så er der sådan to fine hakker her, og jeg plejer simpelthen lige... Altså, nu skal man jo tænke på, alt det her, det gør man i mørke. Så jeg plejer at tage mine to fingre her. Kører den lige stille ind, indtil jeg hører et hak. Kører filmen ud. Og så begynder jeg ellers bare. Og nogle gange kan den godt drille, og med at den ikke kører rundt, så man kan lige sætte tommeltotten på her og køre filmen med. Alt det her gør man jo mørke, skal man huske. Så tager jeg saksen og klipper. Så har du simpelthen filmen spolet godt og grundigt ind. Så tager du fremkalderdunken, propper filmen i, propper låget på, drejer, og den er lystæt. Så nu kan du tørre den ud og få den proppet noget væske i. Nu fik jeg faktisk ikke brugt kniven, men nogle gange, hvis det er, at du har fået spolet filmen helt ind i rullen, så er det så der, jeg bruger kniven, hvor jeg stikker den ind i det lille hul her og vrider og får åbnet filmen på den måde. Men det er kun hvis, at filmen den er helt inde i rullen. Jeg foretrækker, at man lige har det lille split af filmen ude. Jeg har en 120-film, som jeg skal have fremkaldt i dag, og alt det, jeg lige viste jer lige før med 135mm filmen er fuldstændig den samme rækkefølge, man gør tingene i. Udover at den her film er bare en del større, du har ikke noget hylster, du skal have flækket op. Du skal ikke bruge en kniv, ellers er det fuldstændig den samme måde. Jeg vil gå i gang med at proppe tingene ind i den sorte pose, og så vil jeg gå i gang med at få fremkaldt en 120 i dag. Så skal vi til fire steps, og det første det er fremkalderen, og der bruger jeg en, der hedder HC 110, hvor det er vand,
Og det er 600, sådan cirka. Men hvis det var 35 film, så var man op på 300. Nu er det en 120 film, jeg skal fremkalde lige nu. Så kører vi max. Der kører jeg op på 19 af HC 110. Blænder det ned med vandet. Og det er meget vigtigt, at vandet det er 20 grader i fremkaldervandet og i stopvandet. Jeg har en app, jeg bruger til når jeg fremkalder. Dark Time 2. Går ind i appen. Vælger det program, jeg gerne vil køre. Trykker play. Og starter. Så hælder jeg fremkalderen i. Sætter låg på. Og begynder lige stille ryst. Så nu er der 8 sekunder tilbage. Plejer lige åben. Hvis I ser, så er der rigtig meget sæbeskum. Det er hele fremkalder, der er bare blevet mixet om. Så hælder jeg lige tilbage igen. Normalt vil jeg bare hælde ud i håndvasken det her. Sådan der. Så har vi stopbadet. Stopbadet, det er vand og bare lige sådan chat eddikesyre i. Bare sådan cirka. Hælder ned i. Det er det stopper fremkaldelsen. Appen igen. Går over til stop. Og ryster igen. Så er vi nede på 8 sekunder igen. Åbner. Og hælder. Så har vi fixeren. Den der fixer hele filmen. Nu er vi færdige med fixeren. Og det er meget vigtigt, hvis man ikke vil have masse kalk på sin film, at man bruger noget vand, hvor der simpelthen er 0% kalk, 0% alting. Det passer sgu lige præcis. Sætter appen til. Og her der vasker man i 10 minutter. Hvis jeg kan få fortalt det til at starte med, så appen fortæller jo, hvornår man skal ryste, og hvornår man skal holde pause. Så er der 20 sekunder tilbage af vaskeprogrammet. Det er lidt lige meget, om den bliver 11 minutter eller 9 minutter. Vaskeprogrammet, det skal bare køres igennem. Jeg har taget den på 10 minutter, som appen har fortalt mig. Jeg støtter mig meget op, at den her app her, den fungerer super godt for mig. Så nu er filmen færdig fremkaldt. Så nu kan jeg åbne. Og det er første gang, jeg ser, om filmen er blevet til noget. Bare lige og lige dreje lidt her. Op og ned. Så når man har hængt den op, så er det ret godt lige at tage to fingre. Så skal man ikke tage den med ring på. Og så bare lige køre ned, så man får alt vandet af. Jeg har gjort det 3 gange. Så nu kan I se, nu er negativen faktisk næsten helt tør.
Og så er det bare at hænge den i et skab eller ud på et toilet, hvor man lige har plads. Og så venter man bare i 2 timer, så den er klar til at blive scannet ind. Så har vi fået fremkaldt en film, og alt hvad jeg har gjort står under videoen. Og hvis I har spørgsmål, så bare skriv i kommentarfeltet. Der kommer en video, hvor jeg viser, hvordan man scanner ind. Husk at like og subscribe. Noise-film, vi er ude herfra.